Så er jeg stået op og kommet i tøjet. Vi skal køre her om 5 minutter. Klokken den er omkring 10 over 11, og nu skal vi bare op og hente Cæsar og lige få pakket det sidste ind i traileren, og så er vi klar til at køre. Jeg har det her tøj på i dag. Den her stævnetrøje fra Picard, og så har jeg det her bælte på, som jeg engang købte. Jeg kan ikke huske hvorfra, men det er jeg altså rigtig glad for. Og så mine Cavalier Toscana bukser, som jeg er rigtig glad for. Så er vi lige hurtigt stoppet, fordi vi lige skal have fyldt noget benzin på bilen, og vi kører min morfars bil, fordi at vores egen ikke har noget træk på. Det er den her lækre lille sag. Ja. Vi er ved Cæsar om sådan 2 minutter. Det er lige derovre. Lige derovre et sted. Eller jo. Åh, det er mærkeligt, når det er spejlvand. Men det er derovre. Og jeg havde pakket rimelig meget traileren i går, så vi skal ikke komme ind til at tage så lang tid. Det er meget godt. Og jeg har lige spist et æble, så vi ser sig at få æbleskrællen af. Æbleskrovet. I dag der skal vi starte LC og en LBS-stjerne, som er 100 cm metode B0 og en 105 cm metode B4. Ja, bare lidt tættere. Ja, bare. Kom. Lidt mere. Stop. Stop. Sådan. Det var faktisk ret perfekt. Ja. Det var faktisk ret perfekt, de agerede mig. Ja. Ja. Dumme lort. Ja. Det er så sødt, ikke, når jeg brugte så lang tid på at stile dig i går. Du er så dum. Du er så dum. Du er så dum. Du er så dum. Ja, det skal vi så lige have vasket af nu. Ja, du er lidt dum. Nu er du lidt pænere at se på. Okay, skal jeg bare... Så står han altså bare lige der imens. Ja, ja. Så lige den der assen til, at det skal komme ud. Vi skal starte om 40 minutter. Åh, vi er lige ved med at sætte op nu. Jeg har den nye underlag på. Han bliver brugt tid, jo. Ja. Meget. Når vi er oppe i 10 minutter mere, så skal du springe i 10 minutter. Ja. Og så er det først 40 minutter til den første, så har du 10 minutter i ordet. Ja, det er rigtigt. Det ligner lidt sådan juleagtigt, når jeg både har sådan rød og grøn på. Det er ret cute, hva'? En lille julepony. Og vi skal starte her om cirka 40 minutter, så vi skriller bare lige varmen. Nå, nu har vi reddet første klasse, og Cæsar var rigtig dum. Ikke? Du var lidt dum. Tror jeg.
rigtig lige have en god dag. Men så jeg tror lige, jeg skal være lidt mere efter min næste klasse, men det må vi bare prøve på. Han har været lidt mærkelig også, da han skulle op i traileren og sådan noget. Han gad ikke rigtig, det plejer han ellers altid godt at give, og nu står han og kalder herinde og alt muligt. Han er lidt, lidt mærkelig i dag. Ikke sige så? Så første klasse, der udgik vi, men nu prøver vi næste. Se om det går bedre. Nu er jeg kommet hjem, og anden klasse, den gik meget bedre end første klasse. Jeg fik lige sat mig ned og lige givet Cæsar en lille pisker med pisken der, og så kom vi rundt gennem hele hovedrunden fejlfrit, og i omspringningen der rev vi desværre en bum, og så blev jeg igen lidt for ukoncentreret, og koncentreret blev for meget om, at vi rev den der bum, så jeg glemte banen og rev en volte. Men udover det, så gik det rigtig, rigtig godt, og vi endte med 8 fejl. Hvilket er den bedste LB, vi har lavet indtil videre, uden stop, og jeg er rigtig, rigtig stolt og rigtig glad.